Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det tirsdag den 23. maj, og klokken lige nu er 16:47. Jeg starter den lidt sent i dag, men det var faktisk heller ikke meningen, at jeg sådan ville starte vloggen i dag. Men jeg tænker bare, at det ville være hyggeligt alligevel. Sagen er den, at jeg lige om lidt næsten skal til et event. Og det er fordi, at Anna Briand har lavet en tøjkollektion i samarbejde med Bounce Studios, tror jeg det hedder. Så der skal jeg hen, og det er heldigvis virkelig tæt på, hvor jeg bor, så jeg kan bare gå derhen. Jeg har faktisk virkelig haft en Lars Larsen dag i dag. Jeg har bare ligget i min seng og sådan slappet af, og så prøvede jeg at lave sådan nogle Big Mac wraps, og det sådan gjorde mig virkelig mæt i virkelig lang tid. Men jeg tænker, at jeg vil vlogge her til aften, og så vil jeg også vlogge i morgen. Så vi får i hvert fald en hyggelig vlog ud af det her. Det har simpelthen været så dårligt vejr i dag, og sådan vejret har mindet mig virkelig meget om vintermånederne, fordi det er ligesom mørkt og sådan regnfuldt, som det var hen over hele vinteren. Det er virkelig store skyer, og det sådan har regnet bare hele dagen. Nok også derfor, jeg ikke lige har lavet det største. Ja, folk er også rundt i noget helt andet, end de gjorde i går. I går var det så sommer. Altså seriøst sommer. Typisk Danmark, at det bare kan ændre sig sådan her. Men jeg skal have fundet et outfit til i aften. Jeg ved, at hendes kollektion er ret sådan farverig. Nogle gange så plejer jeg sådan at tage et stykke tøj, hvor jeg tænker sådan, okay, det vil jeg gerne have på. Og så finder jeg sådan noget supplerende til. Hold kæft, det er mørkt. Wow, jeg får sådan november vibes af det her. Det er lang tid siden, jeg har haft de her grønne bukser på. Dem tænker jeg i hvert fald, jeg vil hoppe ud. Så finder jeg også lige en top, sådan, så passer til. Jeg tænker faktisk gerne, jeg vil tage en cardigan på til, fordi at det synes jeg bare er sådan cozy, men stadigvæk ikke sådan en hoodie. Det er jo sådan lidt, ja. Yeah. Jeg har de her to fra Naked. Den er sådan sort i det. Jeg tror faktisk, jeg går med den her sorte. Jeg tænker faktisk bare lige at tage det her på. Det er sådan, det er ret cozy, men når jeg lige får lagt makeup og lavet mit hår, så tror jeg godt, det kan gå. Jeg skal by the way have købt mig nogle par sorte sko, fordi jeg har ikke nogen sorte sko, og det er bare sådan ret essentielt at have nogle sorte sko. Så jeg tror faktisk, jeg er kommet frem til, at jeg gerne vil købe mig et par sorte Clarks. Jeg synes bare, det kan noget. Nu skal vi lige finde ud af, hvad vi gør med mit hår. Jeg synes faktisk, det ser sådan okay fair ud sådan her. Jeg tror bare lige, at jeg tager lidt batist i det. Så har man i hvert fald ikke fedtet hår længere. Jeg synes altid, det er lidt spændende, når man skal sådan til events og sådan noget der, fordi man ved aldrig sådan helt, hvad det er for noget. Nogle gange så er det sådan noget drop by, andre gange så er det sådan noget med middag og alt muligt. Så nogle gange er der sådan folk, man overhovedet ikke kender. Men det er jo også hyggeligt, så lærer man nogle nye at kende. Og andre gange så er det bare sådan alle, hvor man bare sådan sidder og har det fucking fedt. Og altså, man kender bare alle, der er der. Men den her gang, der er det med noget aftensmad og noget middag på restaurant Hook. Det er sådan en fiskerestaurant. Så jeg tænker bare lige, at jeg vil lægge sådan en hverdags makeup. Der var en gang, hvor jeg sådan altid lagde makeup sådan hver dag, og det gør jeg bare overhovedet ikke længere. Men jeg kan fortælle om, hvad der sådan lidt kommer til at ske i den her video. Når vi i dag, der skal som sagt til event, og det var faktisk også meningen, at jeg skulle til håndbold bagefter, fordi at jeg går til håndbold hver tirsdag i Rødovre. Men så crashede det lidt, fordi at der er aftensmad, og det her event tror jeg varer ret lang tid, så jeg ville bare ikke have det særlig godt med bare sådan at gå midt i det hele, hvis den der lige var blevet serveret mad, og skulle jeg bare gå. Så der skal jeg være lidt bedre til at være sådan, okay, jeg gør kun én af tingene, fordi at det er sådan lidt irriterende at lave to ting, og så gør dem begge to halvt. Altså fordi jeg ligesom havde sagt, at jeg skulle komme her, så skipper jeg bare lige en træning den her uge. Jeg har faktisk også været ude og sådan løbe rundt om søerne, både i går og i forgår. Der var det så godt vejr. Så tog jeg sådan en morgenløb, og det var virkelig fedt. Der var jeg bare sådan helt overrasket over, at jeg faktisk gjorde det. Jeg løb dog ikke rundt om den sidste lange Østerbro sø, men jeg løb rundt om alle andre og hele vejen hjem igen, og det var sådan noget 5,5 kilometer. Det synes jeg var ret splæret. Jeg havde selvfølgelig også nogle stop undervejs, fordi jeg så god er jeg heller ikke, og hold kæft, det brændte i mine sideskinneben. Var der ikke det? Så nu har jeg altså droppet håndbold i dag, selvom det er jeg faktisk ikke så vild med at gøre, fordi jeg prøver virkelig at komme hver uge. Sådan er det, når man kommer til at double bookser. I morgen, der skal jeg til et møde, og senere i morgen, der skal jeg være sammen med Myrna, fordi at, det føler jeg i alle mine vlogs, det skal jeg simpelthen, fordi at jeg er blevet inviteret til gallapremiere på Den Lille Havfrue med ægte mennesker. Så det skal vi simpelthen, det bliver sjovt. Og jeg ved, at Myrna, hun elsker børnefilm, det ved jeg også, hvis I har set min sidste mandags video. Så tænkte jeg bare, at det kunne være hyggeligt at tage hende med. Så ved jeg egentlig ikke, hvad der sker mere sådan af fandango ting, det finder vi jo bare ud af. I kommer egentlig bare med mig de her to dage, og så, ja, hygger vi. Jeg lægger lige lidt cream bronzer, og jeg lægger faktisk bare lige sådan resten af min makeup, og så vender jeg tilbage, når jeg har fået lagt det. Så har jeg fået lagt makeup, og jeg ser altid Natasha Vinds vlogs, når jeg laver noget, sådan spiser mad, laver mad, eller lægger makeup. Det har også resulteret i, at jeg ser alle hendes videoer. Så Nat, hvis du ser med, så tak for vlogs. Lige det armbånd på, fordi det er faktisk så pænt. Gud og øring. Hvilke var det, jeg havde på i går? Det var de her, de var rigtig flotte. Mit hår er sådan lidt, det skal vi snart vaskes, men sådan er det. Så tager jeg den her taske, som min veninde har hæklet. Bjerre bags. Passer i hvert fald til mine grønne bukser. I kan lige se det her ind i spejlet.
Whoop, whoop. En af mine pakker kom faktisk, imens jeg lagde makeup, og det er vitterligt en pakke fyldt med juices. Fordi jeg skulle købe en juicekur, og hold kæft, det regner meget. Det åbner man næsten ikke. Men jeg skal også gå nu, så dem her kigger vi lige på på et andet tidspunkt, for jeg skal faktisk virkelig gå nu. Så jeg ser altså sådan her ud nu. Jakken her, den er faktisk også fra Naked, og det er Josefine H.J.'s kollektion. Men jeg synes, at det ser nice ud. Og så overvej lige, når jeg får sorte Clarks til os. Lige nu har jeg bare min brune Nike. Sko på, de passer faktisk også til alt. Jeg kunne også have taget hvide sko på, faktisk. Nu bliver det bare lige det her. Kat. Ej, det kan faktisk også godt nå. Den er jo grøn. Ej, skal man det? Det regner jo, kan man sige. Så har jeg lige min paraply her, fordi... It's rainy man. Halleluja. Jeg skal ud af døren nu. Vi ses. Altså, det er ikke særlig koldt. Det blæser bare virkelig meget. Og regner, men jeg er der lige om lidt. Min navnesvilling. Ja. To ud af tre lurer. Så har vi dem her. Det er dem, det er, hvis vi lager til at se om morgenen. Det er vi glade for. Jeg så lige din forleden fra Australien. Jo, jo. Ja. Ej, hvor fedt. Tak. Lang, men god. Ja, lang. Bare lang, men folk kan godt lide det. Ja, test, så har vi fået sådan en tempurleje her. Mm. Og nu er der smule, der er så meget god. Så det kan du gøre. Oh my god. God. Så er det godt. Vi har også min lyser her. Det var et grimt fjæs, jeg lige lavede der. Så smager jeg mac and cheese kugler. Er det rigtigt? Ej, det er simpelthen. Ej, det er sådan ægte cheese cheese. Oh my god. Og du er lyserød i dag. All pink. Vi har lavet en masse her, og vi har lige fået nogle vildt lækre ting. Vi tænker, at du har fået en ny shoe, Maja, før jeg har fået tøj. Nå, jeg er faktisk fuldstændig. Det er mega meget afhængigt. NV-foto. NV-foto. Det er sådan. Så, tillykke med kollektionen. Nu skal vi smage den her. Det er franskbrød. Franskbrød med fisk. Nu er vi på sådan et papir. Jeg tror, det er sådan en quiz. Okay, jeg vil bare lige prøve kameraet, faktisk. Men nu tager jeg hjem. Så det her med, det er lidt akavet. Jeg lige hoppet i en af toppene fra Anna Briands kollektion. Den er seriøst så pæn. I kan lige se den herhenne. Jeg filmer, hvor du laver en catwalk. Åh, ja, det må jeg gerne. Nu kommer der catwalks. Wow, oh my god. Den er mega pæn sådan, til sommer og sådan. Den er god til dig. Ja, tak. Du er så pæn som altid. Åh, tak. Fuck, den er god til dig, den der. Ja, tak. Den er virkelig god. Tak. Så er der Østers show herude. Der er en Østers for dig her. Du skal have kniven. Herind finder du den skarpe side op mod dig, og så jæver du den bare ind. Der er fem kameraer på dig. Jeg vil sige, at jeg er jo ikke så god i køkkenet. På foran kan jeg jo kun lave spaghetti bolo. Jeg skal vende den skarpe side op. Nej, jeg kan ikke, Emil. Hej. Hej. Hallo. Jeg føler slet ikke, jeg har sagt hej her. Nej. Hej. Hej. Nu skal man lige kigge der. Ja, og der er Louise, navnesvilling. Par 2. Der har også været en anden Louise, navnesvilling. Der har været så mange navne. Ja. Jeg har aldrig navnetvillinger. Nå. Du er kun den eneste, Natasha. Du kan bare komme ud på Vestegnen, så har du sikkert. Er det sådan Vestegnens navn? Jeg er kommet hjem fra event nu, og det var simpelthen så hyggeligt. Det er virkelig rart at få set nogle af alle ens kollegaer. I hvert fald dem, man laver det samme som. Det er i hvert fald altid mega hyggeligt. Så tusind tak for invitationen, Anna og Bounce Studio. Jeg modtog i den her, og det er fordi, jeg her for nogle dage siden lidt spontant valgte at købe en juicekur. Jeg vil bare gerne lige prøve at detoxe fuldstændig. Jeg har aldrig prøvet sådan noget med min krop, hvor at jeg lige nulstiller den. Altså ikke noget, jeg vil stå og promovere, fordi at jeg tror, der er virkelig mange sådan forskellige holdninger til det, og jeg er overhovedet ikke ekspert inden for kost og næring eller noget som helst. Men jeg er i gang med sådan et mindre vægttab her op mod sommer, fordi at jeg lige har taget nogle ekstra vinterkilo på. Dem vil jeg bare gerne lige smide her op til sommer, når det bliver bikinisæson, og at jeg skal ud og rejse og alt sådan noget her. Men jeg føler ligesom, at der er sådan en stopklods. Sådan der er et eller andet inden i mig, der lige skal renses ud. Jeg ved ikke, om det er psykisk eller hvad det er, men jeg føler bare, at jeg har brug for lige at prøve noget. Og lige prøve en juicekur. Jeg tror, det er sindssygt hårdt. Men det er det, hvad der er hernede.
Jamen, det er en lille udfordring. Og jeg har simpelthen købt til 6 dage. Jeg ved godt, det er meget, og jeg tror slet, jeg kan holde ud. Vi holder i hvert fald i sådan 14 dage, så jeg tror da, det går spændende. Og jeg har bare overhovedet ikke plads i mit køleskab lige nu. Jeg skal i hvert fald lige have gjort plads til nogle juices. Så fik jeg lige rykket på nogle ting, og jeg har virkelig meget i mit køleskab lige nu. Men så har jeg dem egentlig bare her stillet op. Det kunne være, at jeg skulle prøve en juice-kur i morgen. Tag en dag i morgen, hvor jeg lige prøver det af. Så vlogger jeg det jo også. Klokken den er blevet 21:36. Måske min kæreste snart vågner. Ej, først om 2 timer, tror jeg. Hvis han vågner tidligt i dag. Struggle med tidsforskel. Jeg vil egentlig bare lige fjerne min makeup og sådan lige gøre mig sengeklar. Så tror jeg bare, at jeg lægger mig ind i min seng. Jeg elsker sådan at gå lidt tidligt i seng, og så bare ligge og sådan enten se en film, eller sådan bare scroll på TikTok. Men i hvert fald, vi ses jo allerede i morgen. Jeg skal op sådan semi-tidligt, fordi jeg skal til et møde. Så vi ses egentlig bare i morgen, når jeg vågner. Hey. Og jeg har ikke snakket i dag. Så i dag er det onsdag den 24. maj 2023, og klokken er lige nu 9:07. Jeg har været i bad, det trængte jeg virkelig til. Mit hår var sådan lidt... Jeg begyndte altså at bruge en balsam spray, inden jeg rev mit hår ud. Det gør det meget nemmere at rive ud, og så gør det også bare virkelig blødt og sådan noget. Den har jeg bare købt i normal. Altså sådan, det er så nemt at rive ud nu. Jeg ved ikke, hvad det gør. Så føler jeg sådan, at man mister mindre hår, fordi man skal ikke rive så meget i det. I dag kunne jeg jo godt tænke mig lige at prøve den her juicekur af. Så jeg tænker i hvert fald... Så jeg tænker, at jeg tager en dag på juicekur, og det er allerførste gang, jeg nogensinde gør det her. Igen, jeg tror, der er så mange, der har forskellige meninger omkring det, men jeg personligt tror selv, at det nogle gange sådan i ny og næ er ret sundt lige at nulstille sin krop. Så kan det godt være, at jeg kun drikker juice en hel dag, men jeg får alt det grønt og frugt, som jeg skal have. Så... Ja, det er ikke fordi, jeg står og opfordrer folk til, at de skal kun drikke juice fra nu af, og det er den eneste måde, du kan tabe dig på. Overhovedet ikke. Jeg ved jo også godt, at når jeg så begynder at spise normalt igen efter de her 2 dage, så det giver sig selv, så tager man det på igen. Jeg tror bare lige, at jeg har brug for en lille detoxing, og det synes jeg bare er helt fair. Det er mega overskyet igen i dag, men det skulle dog klare op og blive sådan 20 grader senere. Jeg kan allerede sådan mærke, at min mave, den... rumler. Og jeg har virkelig allergi. Øjne klør, og jeg bliver snottet og sådan noget. Så jeg tager lige en allergipille også. Jeg tror, det her det er det første, jeg skal drikke. Et shot. Meget stort shot. Det smagte godt. Det var sådan et godt ingefær shot. Det var nok, fordi det ikke var så stærkt, og det også var lidt sødt i det. Den her, det er med gulerød, appelsin, æble, greb, mango, citron og ingefær. Her er den live zoom. Der er 146 kalorier i sådan en her, faktisk. Det er lige så meget, som der er i min muesli-bar. Den smager gulerodsjuice. En gang var min papmor altid gulerodsjuice, da vi var små. Den smager lidt. Det var mange. I skal seriøst lige se det sødeste. Så i går, der vankede det på døren. Og så har jeg fået de her blomster. Er de fra min kæreste? Ja, det håber jeg da i hvert fald. Der var ikke noget kort til. Ej, jeg har snakket med ham nu, og det er fra ham. Men det var bare så sødt. Cute. Jeg spurgte ham, hvorfor? Og så sagde han bare, jamen det er lang tid siden. Fordi sidst, der gav han mig en kæmpe buket til min fødselsdag. Så han synes bare, at jeg havde fortjent. Så ved man bare, at man har fundet sig en sød mand. Jeg savner ham så meget. Der er seriøst. Ja, skal vi lige kigge på min app? Jeg har sådan en app, der tæller ned. Den hedder Countdown. Den har jeg altid brugt sådan, da jeg skulle være student og sådan ting, jeg glæder mig til, og sådan alt sådan noget der. Der er 40 dage, 14 timer og 43 minutter til, at vi ses igen. Shit, 40 dage. Okay, men da jeg oprettede sådan begivenheden inde på den der countdown, så var der 53 dage. Så der er alligevel sådan lige gået 13 dage sådan. Så ja. Jeg tænker lige, at jeg vil lægge mig en lille makeup. Det har jeg bare lyst til i dag. Kommer man også lige lidt i gang med dagen. Det her er by the way sådan en Bronze Glow Primer Moisturizer fra Hiccup. Jeg tænker lige, at jeg vil sidde og se lidt i YouTube. Ej, og det nye Bachelorette er kommet ud. Og jeg glæder mig så meget til. Jeg havde seriøst skrevet det ind i min kalender og været sådan. I går der fik jeg så bare ikke lige set det, men det skal jeg virkelig have set. Det var ingen før til sidst. Jeg har lige fået lagt en makeup, bare sådan en hverdagsagtig. Klokken den er blevet 9:41, og jeg skal gå her om cirka en halv time. Så jeg tænker faktisk lige, at jeg kan gå ud og fyndtørre mit hår. Varmebeskyttende. Au, jeg fik det vildt ind i øjnene. Jeg tror lige, at jeg tager lidt olie i det. Det hjælper bare, når man lige føler sådan, det kruser nemlig sådan lidt. Og så tager jeg lige sådan en shine spray fra Kevin Murphy. Den her, den dufter så godt. Den dufter seriøst af sådan de produkter, ens frisør bruger. Så skinner ens hår flat. Nu er jeg hoppet i tøjet, og jeg vil egentlig bare tage ned på min cykel. Jeg skal hen på sådan en café, et eller andet, der hedder Hotel Sanders. Jeg har aldrig været der før, men
Der vil jeg cykle hen. Det er outfit for today with some beige notes. Jeg går lige herinde på Tordenskjoldsgade. Det er nemlig her, vi skal mødes på den, der hedder Sanders. Den er faktisk lige herinde. Så ja. Der er et eller andet, der larmer i baggrunden. Jeg sidder lige og venter på Anna, hedder hun, hende jeg skal have mødet med. Klokken er 10:37. Klokken den er blevet lidt 20 minutter i 12, og jeg sidder her med Anna. Hej. Anna, hun er stifter af Amara, som er et sted, jeg plejer at komme. Nu har vi holdt møde, og jeg er på vej hen til, hvor jeg lige stillede min cykel. Det er virkelig fed gade, den hedder Tordenskjoldsgade. Her vil jeg gerne bo en dag. Manifest. Ej. Nå, men jeg er egentlig bare på vej hjem, og når jeg kommer hjem, vil jeg faktisk gerne lave noget pilates. Det har jeg gået og tænkt over i noget tid. Jeg har nemlig også en kampagne med MyProtein, hvor jeg skal lige poste en story. Så jeg tænker gerne, at jeg vil lave pilates i mit nye MyProtein-sæt, og så kan jeg poste noget der. Det giver jo mening. Det er det, der sker. Jeg lige kommer hjem fra mødet, og den der juice, den mættede faktisk i sådan halvanden time, to timer. Nu skal vi prøve den anden. Den her, den hedder Mr. Green. Der er æble, agurk, fennikel, ananas, spinat, citron, mynte og matcha i. Den dufter af agurk. Den er faktisk okay. Jeg har lyst til mad lige nu, men vi skal rense ud. Skål. Klokken den er blevet 10 minutter over 3 om eftermiddagen. Jeg fik taget min story post med det her, men jeg har altså ikke lavet min pilates endnu. Det vil jeg stadigvæk gerne prøve. Jeg har bare siddet og arbejdet sygt meget nu, fordi jeg har så travlt. Altså, jeg tror ikke, man fatter det. Så jeg har lige siddet klistret fast i min computer og faktisk heller ikke helt færdig endnu. Jeg er virkelig sulten. Altså sådan, jeg kan mærke, at jeg har lyst til alt mad lige nu. Men den her, den er med gulerod, æblerod, bede, ananas, citron og acai. Acai. Jeg ved faktisk ikke helt. Der er nogen, der siger acai, og nogen, der siger acai. Acai. Jeg ved det ikke. Og det er sådan, når jeg er virkelig sulten, det sidste, jeg har lyst til lige nu, det er noget, der er væsket. Fordi jeg har så meget væske i min krop. Der er meget rødbede. Meget rødbede. Nu er jeg endelig færdig med mit computerarbejde. Så nu skal jeg drikke den her, som er alternativet til kakaomælk. Der er mandel, drik, vand, raw kakao, kokosvand, agave, sirup og havsalt. Mmm, ja, den er god. Jeg kan også smage en sundere kakao, men den smager godt. Jeg føler også bare sådan, at jeg går rundt med en helt flad mave i dag, men det giver jo også mening, kan man sige. Her forleden, der var jeg til et event, hvor man sådan kunne altså male på sine egne kopper. Og så lavede den her kopper, den er lige kommet med posten. Ej, den er da pæn. Og så den gul hernede. LM. Ha? Det vil jeg bare lige vise. Og så har jeg bestilt noget tøj hjem. Blandt andet nogle bukser, som jeg gerne lige vil vise jer. Nogle sorte Carhartt bukser, de hedder White Panel Pants. Altså det er sådan nogle drengebukser, og de er virkelig store i det. Så det her, det er vitterligt en ekstra small. Jeg ejer intet i en størrelse ekstra small. Sådan, det her, det er vitterligt det eneste item, jeg ejer i en ekstra small. Jeg startede nemlig med at bestille min størrelse medium. Men de var så store, altså virkelig. Så nu er jeg gået ned i en ekstra small. Men det har ligesom bare gjort, at de ikke er så lange. Så de går lige ned på skoen. Men måske det er faktisk fint nok. Jeg håber måske også, det er sådan nogle, der giver sig lidt, når man lige går lidt ved dem. Og så er mærket her, jeg synes bare, de ser ret seje ud. Og jeg har bare ikke købt dem på Zalando. Jeg er i gang med at sælge mit tøj. Jeg har fået taget billeder af den der bunke og den der bunke. Og så har jeg fået, selvfølgelig også fået solgt en masse undervejs. Jeg mangler til billeder af det der og det der. Men det vil sige, at jeg har fået solgt nogle pakker nu, som jeg også lige skal ned med. By the way, det er inde på min Thijs-profil, og jeg hedder bare Louise Madsen derinde, ligesom på Instagram. Så hvis I kunne tænke jer at tjekke det ud, så endelig gør det. Så jeg har lige pakket 6 pakker, som lige kom til salg. Dem skal jeg lige ned og aflevere. Og så har jeg lige noget pap og noget affald, som jeg også lige skal ned med. Sådan er det jo. Jeg er lige kommet hjem. Der er ret mange sådan nogle små, altså udlandske kiosker og sådan noget, hvor jeg bor, ikke? Så jeg har fundet den her, og de koster synes kun 13 kroner stykket. Ej, hvor en sød. Han gav mig det til 35. Her forlod mig nemlig sammen med Emilie, hvor vi lige solede lidt sammen i den skov. Det var mega hyggeligt. Og så til frokost, så lavede vi de her ramen. De smagte så godt, seriøst. Men fun fact, der er faktisk 500 kalorier i sådan en her. Det er vanvittigt. Vi fik også lidt et chok over det. Men det smagte virkelig godt, og det mættede faktisk til sådan en frokost. Så fik jeg også lige hentet en pakke, fordi jeg manglede nogle forsendelsesposer. Når jeg sælger tøj, så sender jeg det nemlig sådan nogle forsendelsesposer, som jeg køber fra billigemballage.dk. Det er nemlig mega smart, så kan man bare sende dem i dem, og det går mega hurtigt. Så også nogle manglede jeg lige. Supet! Den her er med gulerød, rød peberfrugt, græskar, citron, ingefær og chili. Jeg har slet ikke lyst til det her lige nu. Ægte, jeg har ikke lyst til en eller anden kold juice. Det er det, altså vildt det sidste, jeg har lyst til.
Og jeg har simpelthen ikke lyst til det kolde nu. Men jeg har faktisk også lavet sådan en planche, hvor jeg tæller ned til, at jeg skal ud og rejse. Og min mor er så sød, og hun har printet den ud på sit arbejde, fordi jeg ejer ikke en printer. Hun vil nu mødes med mig, så hun har lige skrevet, at hun cykler nu. Og så skal vi mødes ved elefanterne på Carlsberg. Så vi cykler og møder hinanden, og så kan jeg få min planche. Det er vildt sødt af hende. Det skal bare ned. Så er min cykelmyggenmor kommet hele vejen, og vi var præcis samme tid, ja. Da du kom der. Så kom jeg cyklende her. Vi mødtes på halvvejen. Ja. Jeg cyklede lidt længere, end du har. Ja, du har cyklet lidt længere. Men jeg har fået min planche nu. Jeg kan lige vise den, når jeg er hjemme. Vi bliver genforenet med min kæreste her. Så har jeg også fået kamera. Fundet fra de gamle skuffer. Du ved godt, at... Hey! Ej, der var ikke batteri. Hey! Det var det der, jeg lavede YouTube-videoer på en gang. Ej. Der står lens error, men det kan være, at det bare skal renses. Lens error, restart camera. Jeg tror lige, jeg sætter noget batteri og sådan prøver lidt frem. Men nu gider den da heller slet ikke slukke. Hold den lige nede. Hvorfor gider den ikke? Nu gider den ikke gå ind. Nå, folk sælger dem mega dyrt på DBA. Men sagde du ikke, det virker? Jamen, jeg har jo ikke... Altså, de er jo bare puttet ned i skuffen, og så... Ja, farvel. Vi ses. Hej. Så er det hjem, og så er det videre til gallapremiere på Den Lille Havfru, hvor jeg skal mødes med myrerne. Okay, så jeg tænker, at jeg vil hænge min planche her, og jeg er ikke lige bedre. Så. Det er pænt. Og jeg har altså bare lavet den på Word, eller det der på Mac. Der er ligesom Word. Og det er mit motivationsbord for at få summer body, inden jeg skal rejse. Jeg rejser 3. juli, og den 4. juli bliver jeg genforenet med min kæreste. Så det er også sådan lidt en, hvor jeg tæller ned. Så holder jeg mig inden for mine kalorier, så jeg kan ligesom holde øje på, sådan, hvor mange dage jeg... Hvis man bare cutter slik og alt sådan noget der, det er det, der er kalorier i. Det er det, der gør, at man kommer til at være et kalorieoverskud, og man... Ja. Intet usundt. Ja. Min motion i mandags var løb 5,3. Så kan jeg ægte tælle ned. Så kan jeg se, hvor langt jeg når. Ej, hvor godt. Jeg har lige skiftet outfit igen. De her bukser har jeg lige bestilt hjem fra Bershka. Jeg har min i en størrelse large. Og den her trøje har jeg også bestilt hjem fra Bershka. Den har jeg i en størrelse medium. Deres ting er meget små i størrelsen, skal det lige sige. Så har jeg bare taget min vintage Gucci-taske på. Og igen, de her sko, jeg synes, de ser ret stille ud. Jeg tager lige mine solbriller på, også fra Bershka. Og så tager jeg også lige min hoodie med, hvis nu det bliver koldt inde i salen. Men jeg vil egentlig bare til at hoppe derhen nu, så vi ses derhenne. Vi er kommet ind i Imperial nu, og vi fik seriøst taget vores postevand, hvilket jeg synes er for meget. For meget. Jeg blev faktisk lidt sur over det, for jeg føler, at det er en menneskeret, at man godt må have postevand på sig. Ja, det blev du også sagt til ham. Ja, og til den anden vagt. Det synes jeg er for meget. Så nu måtte jeg smide min lille vanddunk ud, som jeg altid har med mig, når jeg sådan har små tasker, fordi det er der, den kan være. Og sådan, det er bare nederen og skulle smide den ud. Men jeg forstår ikke, de plejer jo ikke at tage vand. Nej, de plejer aldrig at tage, de plejer ikke at have det der nede foran. Nej, der var også en lille demonstration, kan man sige. Ja, der var demonstration ude foran. Sådan noget befri i havene og sådan noget. Så lå der sådan mennesker med blod ud over, der har lavet døde fisk. Og prøv lige at se, hvad der er foran os. Der er tårne af gratis popcorn. Vi holder ved. Jeg er så sulten, Mølle. Jeg er så sulten. Ej, det står godt. Jeg vil dø, og når jeg kommer hjem, skal jeg have en juice. Og ved du hvad? Det gider jeg ikke. Altså, jeg har også prøvet at være på juicekur én gang. Og der holdt jeg én dag. Det er sådan der, man er så sulten, og det sidste, man kan drikke til sidst, det er en fucking juice. Ja, det er det sidste, man har lyst til. Det er lavet kold væske med noget juice-smag. Ej, juice-smag er grøntsager. Jeg er rødbede og gulerød. Nå, men det ser virkelig godt ud. Jeg kan ikke altså udenom pressen, for jeg synes, det er lidt akavet at gå ind på den der røde løber, når der ikke er nogen, der sådan siger, at man skal komme. Så det er sådan lidt, når man bare, hey, vil I tage billeder af mig? Det er virkelig sådan, virkelig gjort noget ud af. Total natklub-vibes. Og der kommer også lige en sød pige hen. Ja! Skud til dig. Der kom en sød pige her, der hed Emilia, der sagde, at hun så alle vores videoer. Det var mega sødt af hende. Ja, så skud til dig. Skud til Emilia. Nu er vi kommet ind i salen, og vi mødte også lige Emilia. Hun gik rundt med popcorn, og jeg synes, jeg er seriøst ved at dø nu. Jeg er seriøst ved at dø nu. Hun sad bare og kiggede på det her popcorn i sådan 15 minutter sådan her. Ej, men jeg synes, det er vildt, at jeg ikke har taget noget. Ja. Og fordi det er gratis. Stærkt, skatter. Og vi har fået en pose, vi skal lægge mobiltelefoner i. Myrna sagde, hvad er det? En brækpose? Men vi skal lægge vores telefoner i den her pose, fordi vi åbenbart ikke må tage billeder. Det virker meget eksklusivt. Ja, men det her må jeg nok godt tage billeder af. Velkommen til gallapremiere på Den Lille Havfru. Spændende!
Okay guys, så jeg er lige kommet hjem fra den her filmpremiere. Det var en virkelig god film, også fordi at sådan Ariel og hele sådan Den Lille Havfrue, det var sådan mit yndlings, da jeg var lille. Ariel var i hvert fald min yndlingsprinsesse. Så sådan hele filmens forløb var de jo sådan rekreeret med virkelige mennesker, og det var bare sådan mega nostalgisk at se, og sådan sangene og sådan alt sådan noget der. Så den kan jeg anbefale. Men nok om det, fordi jeg har det så ægelt. Altså jeg har det så dårligt. Jeg kan ikke forklare det, for det er ikke fordi, jeg føler mig syg eller noget. Men wow, hvor er det svært at være på sådan en her juicekur. Sådan, jeg troede, det her ville være nemt, og jeg har fucking købt det 6 dage. Det er fucking løgn. Det er der, hvor man lige skal tænke sig om en gang, Louise, ikke? Jeg stoppede seriøst flere gange på min trappe, fordi jeg overvejede at gå ned og købe noget at spise, fordi jeg seriøst er ved at dø. Det er bare det der med, at det eneste, jeg har indtaget i dag, det er sådan en kold væske. Der er faktisk en juice tilbage ude i køleskabet. Men bare tanken om, at jeg skal drikke en juice, det giver mig seriøst kvalme. Nu henter jeg lige den der juice. Føj. Det er den her, den hedder Power Roots. Den her med gulerod, æble, appelsin, sød kartoffel, citron, rød bede, ingefær. Ej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Altså, jeg kan stå op. Hvad er det, jeg har lavet? Hvis I tænker, at I lige pludselig vil købe 6 dages juicekur, så lad være. Tag i hvert fald en eller to, så sådan kan blive testet af. Fordi jeg havde aldrig troet, det skulle være så hårdt. Jeg lige glæder at spise mig meget i morgen. Altså, det gør jeg. Jeg vil få fjernet min makeup, og så vil jeg lægge mig til at sove. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv juice. Så vil jeg selvfølgelig like react til dine kommentarer og sige tusind tak, fordi du har set hele vejen hertil. Hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, kan du også gå ned og gøre det. Og så har jeg ikke andet at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Og på næste mandag. Hej hej!